Hej, mit navn er Peter Lindsten og personlig træner og personlig løbecoach. Jeg håber, du har haft en fantastisk weekend og er klar til at give den maks gas på en mandag morgen. Klokken er nu 8, og ugens forløb starter nu her. Jeg har gjort mig nogle overvejelser omkring, hvad skal der til for at blive en rigtig hurtig løber. Undgå at få løbeskader, men få nogle rigtig gode løbetider. Så er det sådan, at der er en del ting, man skal gå ind og fokusere på. Og for det første er det teknikken, som er en vigtig del af. Og når jeg snakker om teknik, så snakker jeg om, hvordan du kan lave din løbestil om. Det vil sige, at du laver nogle forskellige tekniske løbeøvelser. Det kan være høje knæløft, det kan være fuldlydsjog. Det kan være forskellige løbetekniske øvelser, som gør, at du løfter dit knæ højere op. Du lander mere på midtfod forfoden, og du får et bedre flow, når du løber. Så omkring løbeøkonomien, så er det helt klart teknik, der spiller en meget stor rolle. Udover det, så er det vigtigt at selvfølgelig at løbe en hel masse intervaller. Undskyld, jeg er lidt has, men jeg har været lidt syg, så sådan er det. Men intervaltræning er ekstremt vigtigt. Du skal sørge for at løbe korte og lange intervaller varieret. Det vil sige, at du både kombinerer dine intervaller med nogle 200 meter intervaller. Det kan være 10 gange 200 meter, hvor du får godt speed i benene. Og så kan det være 4 gange 1500 meter intervaller, hvor det bliver nogle lange intervaller, hvor du træner din udholdenhed over længere distancer selvfølgelig. Så teknik har en stor indflydelse på din løbeøkonomi, og samtidig med er det også rigtig godt vigtigt at træne intervaller, da det er med til at gøre, at du får mere speed i benene over de kortere og de længere distancer. Udover det, så er det også rigtig vigtigt at køre noget varieret styrketræning. Og når jeg snakker varieret styrketræning, så er det både maveøvelser, både rygøvelser og både lårøvelser selvfølgelig også, fordi dem bruger vi jo rigtig, rigtig meget af, når vi løber også. Så styrketræning spiller helt klart en rigtig vigtig rolle i at blive en rigtig god løber. Og hvis du nu sammensætter faktisk de her tre kombinationer med, at du både laver forebyggende tekniktræning, du laver både forebyggende styrketræning, og så kører du som den tredje sidste, det er simpelthen intervaltræning, som du fokuserer på at gøre løbende forskellige intervaller, de her 200 meter intervaller og 1500 meter intervaller i det her tilfælde også. Det tager selvfølgelig tid at blive en rigtig god løber og en stærk løber over lang tid, men jeg kan garantere dig for, at hvis du fokuserer på de her tre faktorer, som kan være med til at gøre, at du virkelig, og jeg mener virkelig, performer rigtig godt i forhold til løberegi, så kan jeg love dig for, at du får en mega fed oplevelse, når du skal ud og løbe dit eventuelt de første konkurrenceløb. Det kan være 5 km. Så får du en meget fed oplevelse af, at du har trænet det her løbende. Og hvor meget skal du så træne? Det er jo sådan lidt individuelt, og det kommer også an på, hvor meget du kan holde til den her form for belastning. Det jeg anbefaler, det er, at du skal sørge for at træne teknik 3 gange om ugen. Og det skal være, at du starter med at køre. Du starter med opvarme. Det kan være enten kører du mandag, onsdag og fredag, hvor du teknik. Starter du med opvarme i 10 minutter. Efter du er opvarmet med 10 minutter, så går du direkte over i teknikøvelser. En høj knæløft, hæspark. Brug omkring en kvarter til 10 minutter på det også. Og når du har gjort det, så går du direkte i gang med dine intervaller. Så træn så vidt som muligt. 3 gange om ugen løberegi. Og de andre dage på ugen, der anbefaler jeg, at man kører styrketræning. Så de dage, du ikke løber, så skal du køre styrketræning, og så eventuelt holde en fridag, så du er resurreret til dagen efter, du træner selvfølgelig. Og gør dig selv den store tjeneste, at når du kører styrketræning, så varierer du selvfølgelig en masse øvelser, som er både relateret til ben, relateret til mave og relateret til ryg også. Så det er rigtig vigtigt. Så hvis du ønsker at blive en rigtig god løber og en hurtig løber og få nogle flotte løbetider, så gå for guds skyld efter og køre de her tre ting igennem. Fordi så skal jeg love dig for, at du får en fed oplevelse. Og du også, kan man sige, i forhold til løbeskader, der er det også helt klart forebyggende at køre teknik og køre styrketræning også løbende. Så kan du nu have det fantastisk,
og give den nu gas over weekend, over jeg skulle lige til at sige weekend, ja flot, over ugens forløb her, fordi husk nu på, jeg ved, hvor meget det giver i at træne og leve sundt, fordi alle dem, jeg træner, de har det mega fedt, efterfølgende de har trænet, så jeg kan love dig for, kom nu ud og træn, drop det der med at have borg på sofaen, og og så ikke komme ud og træne i stedet for. Drop det, og give den gas ud på løbebanen, eller ud på de små løbeture, som kunne enten være i skoven, eller i de små parker, som er der i Danmark, og masser af smukke natur. Så kan du have det rigtig godt. Vi ses derude. Hej!